Jeg har så valgt den her opgave, der handler om KIAN, hvor vi så har en opgave her, hvor vi kan se et schema, hvor der står danske kunder og udenlandske kunder. Det handler så om, hvilken type kaffe de køber. Om de køber kaffe latte, espresso eller cappuccino. Og der bruger vi så mange af de formler, som vi har brugt i KIAN-forløbet til at udregne opgaverne. Den første opgave A, så står der først opstil en nulhypotese. Vores nulhypotese, det er jo så bare, hvad vi forventer, der kommer til at ske. Om vi forventer, der kommer til at være en sammenhæng mellem hvilket land man kommer fra, og om de køber en bestemt alder kaffe, eller om der ingen sammenhæng er. Og vi forventer så, at der ikke er nogen sammenhæng i kundens land og kundens valg af kaffe. Det er vores nulhypotese. Og så skal vi derudover bestemme de forventede værdier, men det kan vi ikke gøre, for vi har udregnet totalerne på det her skema. Og totalerne, dem får vi ved at kigge hen her. Så ser vi danske kunder, der lægger dem sammen til 1089, gør det samme under 418, så gør vi det samme på den anden led, 963 fra espresso, 221, cappuccino 323. Og med de værdier, så skal vi så lægge sammen her til en grand total, kalder vi den her nede i højre hjørne, det er på 1504. Det gør vi så også med de andre. Hvis vi giver det sammen, så ved vi, at vi har de rigtige tal til den. Og så skal vi så bruge de værdier, eller den grand total i hvert fald, til at lave en formel til den næste opgave. Eller det er ikke til den næste opgave, til at udregne de forventede værdier. Og den formel, den lyder så på E er lige med rækketotal gange kolonnetotal divideret med grand total. Det vil sige, for eksempel så lyder den første på 1,1, det er den her kaffe latte. Den lyder på 1089, som vi ser derovre, og 903, eller gange 963, som vi ser der, divideret med 1504, det er så lige med 698. Så har vi på den forventede værdi på den her ved kaffe latte. Og den skal vi selvfølgelig lave ved alle sammen, alle de 6 her i midten. Det har jeg så lavet hernede, hvor du kan se 698,11, samme som vi fik der. Det gør vi så på alle sammen. Og så 160,14, 230,75, 264,89, 60,86 og 93,25. Det er så har vi lavet opgave A, hvor vi skal opstille nulhypoteser og bestemme de forventede værdier. Med det er det forventede værdier. Så kommer vi til del B, hvor vi skal undersøge på et 5% signifikansniveau, om nulhypotesen kan forkastes. Og for at gøre det, skal vi bruge den her formel, der hedder KIAN er lige med sigmategn, som der er der, det der sidevendte M. Det betyder bare, at vi skal lægge tallene sammen, når vi er færdige. Den hedder så observeret værdi minus forventet værdi i anden divideret med forventet værdi. Og den kunne så lyde på det 712, som vi havde heroppe i kaffe latte under danske kunder, minus 698,11 der til det i anden, som så er 193,87, som vi ser hernede ved den første, og så dividerer det med den forventede værdi, 698,11. Så får vi tallet her 0,28. Det gør vi så ved alle dem her. Så gør det 6 gange. Og så får 0,008, 0,71, 0,78, 0,021 og 1,5. Så lægger vi alle de sammen. Så skriver bare KIAN er lige med 0,28 plus 0,008 bla bla bla. Og det får vi så op til 3,3. Og så skal vi finde med den kritiske værdi med 5% signifikansniveau og en kritisk værdi på 5,991. Og så kan vi se, at 3,3 er mindre end 5,991, forkaster vi ikke nulhypotesen. Og konklusionen er derfor, at der ikke er noget sammenhæng imellem hvilket land man er fra og hvilken slags kaffe man køber. Så jeg håber, det kunne forklare opgaven fint nok.